glade for, at du lytter med lige her på Radio Viborg. Godmorgen. Wait, hold up. Jeg ser glad ud i dag, en lille fyr. Skal vi have noget? Ja, nakken driller lidt, du ved. Du kan få lidt præm på tanken. Wait, hold up. Hey, nabo. Jeg vil gerne købe noget. Jeg sælger ikke til børn. Hey, jeg så vaklen til bil. Er du okay? Cocktails for three. Kaffe. Fuck yeah. Skal jeg ikke hjælpe dem, det der? We're so happy. Du har lavet ret gode penge i forvejen. Har du aldrig der store? Ja, verden er mere end Viborg. Jeg har jo aldrig kendt min far. Men du kan hjælpe mig. Nej, jeg skal ikke blande sind i noget. Kate! Kate, vent nu lige på mig! Hva? Nu kommer jeg aldrig ud af fucking sum! Kate, er hun her? Så tager vi afsted. Jeg vil sætte pris på, hvis du hjælper mig. Hvor er Kate? Hvad fanden laver du, Rune? Jeg skal møde gå fast. Det vil da være for sølle. Hvad vil du stille op med det der? Lattergas. Det er totalt god skat i det. Så var ikke så meget. Fuck, er du okay? Totalt god skat.